Jeg er blevet kontaktet af en af følgerne herinde på siden angående styrketræningsøvelser for hoften. Hun fortæller, at hun bliver træt i hoften, når hun løber, og det kan være et symptom på, at hendes hofte ikke er stabil nok. Det er ikke fordi, at den er gået i stykker, og der er noget, der ikke sidder som den skal, men den belastning, der kommer på hoften, når det er, man løber, den kan være rimelig stor. Det kræver så også, at man er stærk i hoften for at holde den stilling, som den nu skal have under løb. Eller som der er mest hensigtsmæssigt, at den har under løb. Når vi løber, så bevæger vi os i det sagittal plan. Det sagittal plan, det er det her plan. Og det er jo også der, vi gerne vil putte vores energi. Det vil sige, at når det er, vi løber, så vil vi gerne bruge så meget af vores energi på at komme fremad. Når det er, vi bliver trætte, så kan der ske det, at hoften den begynder at bevæge sig lidt ud i nogle andre planer. Det vil sige, at den vipper lidt ud til siden. Man taber hoften, kan man sige. Og det kan være et tegn på, at den muskel, der sidder herude, blandt andet, ikke er helt stærk nok. Og jeg vil selvfølgelig give nogle bud på, hvordan du kan træne den. Og nogle af de øvelser, som jeg vil vise jer, er sådan meget isoleret, hvor man ser på, hvordan man styrker musklen isoleret. Men jeg har den holdning, at hvis du gerne vil være god til at løbe, så det du laver for at blive god til at løbe, det skal ligne løb så meget som overhovedet muligt. Så nogle af de øvelser, jeg viser, det er også med fuld overlæg, at det ligner rigtig meget den funktion, du skal tilbage til, nemlig løb. Kig med. Så er jeg klar med nogle øvelser. Den første øvelse, jeg vil vise jer, det er en, som er rimelig isoleret i forhold til hofte- og ballemuskulaturen. Jeg har sådan en her elastik, og hvis jeg har sådan en almindelig lang elastik, så kan jeg bare binde knude på, så fungerer det også. Jeg hopper lige i her og placerer den lige over knæet. Så spreder jeg mine fødder ud, sådan så de er i cirka skulderbreddes afstand. Går lidt ned i knæ, og så går jeg lige tilbage og dypper med fødderne. Det er vigtigt her, at I tænker på, at jeres knæ de peger ud af, sådan så I ikke kommer til at stå sådan her, fordi så får I ikke arbejdet med ydersiden. Så kom ud her, ud, og kom tilbage. Ja, og siden, så ser det sådan noget. Og så kan I så selv bestemme, hvad for en slags elastik I vil bruge, og hvor meget belastning I vil have på. Nummer 2 øvelse, det er også en rimelig sådan isoleret øvelse. I stiller jer på sådan en lang elastik her. I styrer selv, hvor stor belastningen skal være, hvor tyk elastikken skal være. Og så går I bare ud til siden med små skridt. Ja. Og den anden side. Ja. Husk at gå begge veje. Få begge sider med. Ja. Jeg giver pløj. Den tredje øvelse, jeg vil vise jer, det er udfaldsskridt eller lunges. Lunges ligner jo sådan set rigtig meget løb, bare i en meget, meget langsom udgave. Og så er bevægeudslaget i hofte, knæ markant større end i løb. Men det er en rigtig god øvelse, og der er mange forskellige måder at gøre det på. Der er mange, der siger, at man skal være så stiv som overhovedet muligt omkring hoften og lænden. Jeg synes egentlig bare, at man skal lave den, og selvfølgelig passe på, at man ikke bare sådan vælter rundt og kommer til at skade sig selv, men prøv at bevæge dig så frit som muligt i øvelsen, uden at sådan begrænse dig for meget. Ja.
Den sidste øvelse, jeg vil vise jer, det er nok den sværeste, men den, som der er lettest at overføre direkte til løb. Jeg ved faktisk ikke, hvad den hedder, men det handler om at få aktiveret ballemuskulatur og mavemuskulatur korrekt, når det er, vi løber. Så du skal have placeret dine hænder på din bagdel, for når det er, vi er i standfasen i et løb. Så det vil sige, når du for eksempel har din venstre fod i jorden, så er det ballemuskulaturen, der ligesom stabiliserer og sørger for, at du får en drivkraft fremad. Når det er, at du er i svingfasen, det vil så sige med lidt højre ben for eksempel, så er det din mavemuskulatur, du primært bruger til at føre hoften og bækkenet, også benet fremad. Så det skal du ligesom bruge til, at, når det er, du laver øvelsen, mærke efter, og så gå og spænde op de forskellige steder, alt afhængig af, om du er i standfasen eller svingfasen. Jeg skal nok vise. Og det I kan fokusere på, når det er, I laver den her øvelse, det er også, at jeres fødder lander på samme linje, som jeres hofteled er. Så venstre fod skal lande på samme linje, som hofteledet er. Venstre hofteled og modsat side. Ja, det var lidt for mig. Jeg håber, I kan bruge det til noget. God træning!